Okay, her der har vi så kær, eller skal vi kalde vækst. I dag der skal vi så have noget vand, noget sirup, burgerdressing og lidt kernemælk. Skal vi starte med noget vand? Ja. Ja, så mange tak. Så kan I få med det her. Sådan, mange tak. Sådan der. Så er der burgerdressing. En lille smule. Så kan vi også få med det her. Tak. Sådan. Tæt en finger på din. Sådan. Ja. Den ser jo god ud igen i dag. Nu er hun tykke med. Godt.